så er det blevet den tredje søndag i advent, så tillykke med det alle sammen. Og Texas, hvad er det, du har fået i adventsgave? Jeg har fået sådan en mega sej bue af min far, og den er jeg rigtig glad for. Og nu vil vi simpelthen skyde på mor, fordi vores au pair vi ikke gad. Så et æble oven på mors hoved, det gælder bare om at ramme den. Okay, og hvor mange, og vi har givet mor skibretter på, for ellers så gad jeg ikke. Jeg har tre, han har to. Ej, men han har en glas. Du har to, jeg har en. Vi har tre piger. Det er det. Okay? Could you record Tulle? Yes. Er du klar til det? Hey, hey, du skal stå stille, Tulle. Det kan du have sagt. Sige, du klar, at I er alt for tæt på. Nej. Den gør det lidt. Jo, det vil ikke smide ud. Du har den sidste. Okay. Er du klar? Og man skal skyde det. Er du klar? Yes, sir! Men jeg tæt, så okay, du får den sidste, så. Surprise! Hvis du skyder den nu, så stiller lige. Du har fået helt middagsskilling, mand. Hvad? Kom, Texas. Træk den helt tilbage, få smør. Sigt lige på næsen. Hvad skal jeg lige? Ja, den er der.